Hvad så, drenge og piger? Så syg dem i gang. Askeri. Jeg sidder ikke, hvordan du får forten at komme op. Jeg lavede subgames. Og de også småt tal, dem der sørger. Sopper. Tror jeg. Så er vi i gang. Jeg håber virkelig ikke, det er lækker. Det er fint lækker. Så er vi i gang med streamen. Gå lige ind. Husk nu at sub og like. Ej, fuck likes. Bare sub til mig. Jeg gifter alle dem, der subber til mig. Så de er fuld drenge. Gå ind og sub til stream. Så er vi på vej ind til Fortnite. Så er vi på vej ind til Fortnite. Så er vi på vejen til Fortnite. Så er vi på vejen til Fortnite. Så er vi derinde i Fortnite. Det er så fucking tøjt og kus. Patrick, join mig nu, eller jeg. Kom nu, Patrick, kom nu, kom nu, nej. Patrick. Hey Patrick, har du en YouTube-konto eller Google-konto? Ja. Jeg går lige og sub til mig. Jeg er live lige nu. På hvad? Ind på YouTube. Jeg hedder Decoyt underscore. Nå, men jeg har også en YouTube-kanal. Ja, yeah, gå lige og sub til mig, please. Gå lige og sub til mig. Benny, jeg vil hellere på Twitch. Jamen kom nu bare, kan du lige gå der og sidde og sop til mig? Jamen nu spiller jeg lige Fortnite. Wow. Op en telefon. Jeg gør det bagefter. Hvad var det, du sagde, du hed? Decoy underscore. D-K-O-I-T. Hvis man kunne aldrig høre det, jeg ville bare ikke bestemme, at jeg havde set den her screen. Det tror jeg ikke. Nej, der er ikke nogen endnu, men det er også fordi, min stream lægger pisse meget. Jeg ved ikke, hvorfor. Nå, de er 5 abonnenter. Er det dig? Ja. Jeg ved bare ikke, hvorfor den lægger så meget med stream. Ja, jeg har også en. Jeg har bare 16. På PlayStation lægger det mindre, tror jeg. Det lækker ikke. Ikke i hvert fald ikke på streams. Okay, jeg har subscribet til dig. Nej, jeg kunne ikke have noget klinge eller et eller andet. Af hvad? Det er mange, jeg skulle have sådan en kling-lyd, men det... Hver gang der er nogen, der gør det? Ja, det jeg ved ikke hvorfor. Sådan der. Okay, min skærm egentlig. Jeg har en 16 abonnenter. Sygt. Åh, kom, vi lader sove lige. Hallo, er vi... Det er ordentligt svært at få abonnenter på YouTube. Det er det så ikke. Det er mindst det er nemmere på YouTube, end det er på Twitch. Fordi der er ordentligt mange store... Det er kun næsten store børn, der er inde på Twitch, hvis man kan sige. P
kæft, mit spil lægger meget, fordi jeg er live. Åh, men altså, jeg kommer ikke engang til at spille nogen video. Åh, det er lækker. Min penge på 68. Så bliver det... Åh, jeg ved ikke, hvor jeg skal lande. Åh, shit, mit spil. Nej, jeg kan ikke... Jeg kan gøre det næsten bare live. Ja. Åh, mit spil lækker meget. Jeg skal nok lige komme over og tage det lige. Jeg tror også. Nej, jeg kan ikke streame. Vi er lige ikke streamet.